Det er manden i kugassen. Dagens afsnit af manden i kugassen er desværre aflyst og rykket, på grund af at det ikke lykkes at finde en studievært. Vi sender derfor lidt oldies fra arkivet. Vi bevarer dronningen af vores førerland, samt små fraklip fra arkivet. Jeg må snart, når en rød knap lyser. Nu står den med lys. Skal jeg sætte nu på? Og det kan jeg sgu ikke finde ud af. Kraftedeme ikke være studievært på sådan en lortprogram, mand. Der er mennesker derude, der har cookie-cookkassen mere, end jeg har, mand. Luk røven. Kraftedeme ikke bliver nødt til at finde en anden. Jeg skal sgu ikke på optage til et eller andet studie lige nu. Der sidder kraftedeme så mange sølvpapirs hatte, mand. Langhårede hippie ude på det net lige op, ikke, mand. Totalt corona-idioter, mand. Og tror folk med alt muligt sygt lort, mand. Og alle deres konspirationsteorier, mand. Fuck faces, man. I skulle kraftedme med spanisk, man. Nu er det bedre længere, man, efter en søndag, man. Fucking langhåret hippie, man. Til at blive klippet, man. Hvad sker der for jer, man? Det er længere uden os. Hvad er det, siger du lige ude? Jeg kraftedme ikke være studievært på sådan en lortprogram, man. Der er mennesker derude, der har cookie-cookkassen mere, end jeg har, man. Luk røven. Jeg har kraftedme så få så mange trusler, man, gennem tiden, man. Men det er jeg rager mig en høstblomst, man. Ikke folk er bare klamme klaphatte, man. De sidder bare bag en fucking skærm, man. Kællinger uden os, altså. Jeg har sagt, at det er ikke med studievært, det er lortprogram. We are the face invaders, the sky. We are the face invaders, Corona, Silver Mountain. Kravde. Så læs grøn bog, og så er jeg ikke tid til at studie eller noget som helst. Jeg er til dødsmetal, jeg skal kraftede mig ikke være studie, hvad det er lorte lokumsprogrammet. Fucking kill Corona, we're never gonna die. Fucking kill Corona, crying in the sky. Fucking kill Corona, it's evil shit. Fucking kill Corona, when we look at it. Altså, der er en toiletrulle i overskud. Måske man skulle lave en lille konkurrence. Ej, jeg skal kraftedme mig ikke ind igennem det der rum der. Jeg kan sgu ikke lave mig med toiletpapir. Service, man. Toothpick from space. Oh ja, mand, så fik jeg de store. Det er skidt. Så vi kan ikke lege i dag. Kraftigt, man selv har kukket kukkassen, idiot. Så vi kan ikke lege i dag. Ja, når dronningen må sige, at man skal blive ind, så bliver man kraftigt med ind. Kan du fatte det? Det tager vi lige igen. Det er skidt. Så vi kan ikke lege i dag. Det kan vi jo slå galt. Ny studievært til manden i kukkassen, søs. Aflønning i hårdvaluta. Kontakt, skriv i privat. Fortsat god dag.